tegne sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise mine tøjern til. Ja. Jeg har sådan nogle handske til. De her bruger jeg mest til mit furry-kostyme, jeg har. Fordi det er blevet klippet sådan. Så, ja. Og så den første maske, jeg lavede, det var den her. Ikke så køn igen, men ja. Første gang kan jeg heller ikke være perfekt. Ja. Og så har jeg sådan hale her. En rigtig hale. Fra en ægte sølvrev. Og så har jeg en gul en også. Jeg har også en på, så har jeg faktisk 2 af dem her. Og så er der den maske, jeg lavede i går. Det er den her. Kanin maske. Gul. Jeg har lavet den her, så det ligner den her. Sådan med ørerne og det. Ja, egentlig var det hele. Og jeg har også en hårbøjle her af ører på. De her. Og så har jeg også nogle andre handsker, som jeg så bruger. De her sådan lidt hvide, gule farveagtige. Ja, farve. Så jeg har det lidt. Ja, jeg har 2 tøjern-typer. En ulv og en kanin. Så det var egentlig bare det. Det var det, jeg sådan havde. Så skriv meget gerne ned i kommentarfeltet, hvis I vil vide mere, eller hvilke videoer I gerne vil se i fremtiden. Så husk at like og subscribe. Vi ses til min næste video.